havde faktisk fordomme, hvor jeg tænkte, at det var sådan en rigmandssport, hvor man købte noget, fordi det måske hed noget eller sådan noget. Kunst er jo noget forskelligt for mange forskellige mennesker. Man oplever det forskelligt, men jeg synes, at kunst er noget, der skal røre et eller andet inde i en. Som førstegangs kunstkøber, der er det er svært sådan inden for et ganske kort øjeblik at beslutte sig for, hvilken kunst man skal have hængende. For dem er det jo helt ideelt at træde ind i en kunstcirkel. Kunstcirkler er jo både for den erfarne og den mindre erfarne, og specielt for den mindre erfarne er det jo fantastisk i en kunstcirkel, at man har 10 vidt forskellige genrer. Vi er faktisk i den 3. kunstcirkel, så vi har igennem 7,5 år haft 30 forskellige enten malerier eller skulpturer i vores hjem. En kunstcirkel er bestående af 10 medlemmer, som hver får et kunstværk fra dag 1. Når først cirklen er gået i gang, så har man et værk i 3 måneder. Når der er gået 3 måneder, får man en mail fra galleriet om, at nu er det tid til at skifte. Og så afleverer man altid til den samme person og får tilsvarende et billede fra et andet medlem. Og når man har haft alle de 10 værker, som cirkulerer i kunstcirklen, jamen så mødes man i galleriet igen. Og som det var tilfældet på den første aften, så er alle værker hængt op, eller skulpturerne står. Og man genser dem alle sammen og ender med at gå hjem med et af dem. Det at være i en kunstcirkel er en mulighed for at få åbnet sin horisont. Altså simpelthen få set noget forskellig kunst. Når du skal blive en del af en kunstcirkel hos Ardem, så er det jo fordi, vi har adgang til ustyrligt mange kunstnere. Vi har jo 20 års erfaring, ikke mindst med kunstcirkler, men med kunstnere i det hele taget. Så vi har en kæmpe database til at finde de værker, vi synes er inspirerende, som er velegnede til kunstcirkler i det hele taget.